VIP, Kurt. Det er det. Helvede. Nu er vi oppe i den store liga. Ja, det er på første klasse. Ja, det er det. Første klasse. Jamen, det skal da også være det her. Ja. Det her skal være eksklusivt, ikke? Eksklusivt. Det er det. Første klasse. Jeg kommer fra Københavns Havn. Ja. Nej, men nej. Nå da. Og er det jer, der har købt den båd der? Ja, det er også to. Det er jer to? Ja. Hvad skal I bruge den til? Til show. Det kom med ikke en showboat. Okay. Det er ikke nogen havneplads til den båd. Hvad mener du med det? Jamen, der kommer en anden båd, der skal ligge her om 3 dage. Så om 3 dage, der skal båden være fjernet herfra. Altså, skal den rykkes lidt, eller hvad siger du? Den skal fjernes helt ud af havnen. Ud af havnen? Ja, det skal den. Det her, det bliver et fuldstændig eksklusivt projekt, som hedder Copenhagen Showboat. Ja, det kan godt være, showboat. Men det kommer så til at hedde noget andet, fordi den kan ikke ligge i Københavns Havn. Der er folk, der står 3 år på venteliste og sådan noget, for at få en havneplads herinde. Hvor vil du have, den skal ligge så? Altså, det kan være, der er en plads nede i Stege, eller... Stege? Jeg skal fucking ikke til Stege, nu må du simpelthen stoppe. Ja, men den kan ikke ligge her i hvert fald. Så 3 dage, så skal båden være væk. Ja. Okay? Ja, tak. Det er godt. Okay, den er lidt ny, den her. Hvad gør vi? Ja, I må finde ud af, hvem af jer, der kan sejle. Der er ingen af os, der kan sejle for helvede. Vi skal jo optræde. Vi er komikere, Kurt. Vi er ikke kaptajner. Nej, vi kan ikke sejle den der. Altså jeg kan ikke lige forstå, hvordan man kan gennemgå papirerne uden at finde ud af, at vi ikke har en havnplads. Ej. Jeg vil godt have vide, hvad gør vi? Helt konkret. Hvad skal vi gøre? Vi har et kæmpe problem. Ja. Projektet går i vasken. Det er ikke noget værd. Det er en katastrofe. Også økonomisk. Og... det må I bare finde ud af. Det er jeres opgave. Og så er jeg til rådighed. Klart. Det er jeg. Hej. Hej, Kurt. Hej, Frank. Velkommen. Tak skal du have. Sid ned. Jo, tak. Skattevæsenet, de vil jo have et møde med os den 17. Ja. Og det handler om, det er, at de vil simpelthen sekvitere. Jeg vil jo ikke sige, at regnskabet er godt nok. Regnskabet er fint. Der er slet ingen problemer. Altså, de er lidt ude efter dit tøjforbrug. Hvad er det, jeg har trukket fra der? Du har blandt andet det der dyre jakkesæt til 7.500. Det handler om, det er, at du skal sige, at det bruger du til at optræde i. Og kun til at optræde i. Men det gør jeg også. Det, ja. Men altså. Det er jo et ternet jakkesæt. Altså, ja. Jeg kan slet ikke komme i det til private fester. Nej, det synes jeg jo heller ikke. Men det er meget, meget, meget vigtigt. Ja. Fordi hvis vi blander tingene sammen, privat og business, ikke? Det går ikke. Fint. Så. Ja. Hej, Kurt. Herr Musa. Har du et øjeblik til mig? Selvfølgelig. Sådan går det. Det er dejligt at se dig. Det går rigtig godt. Hvad er det, der er gang? Det er islamisk trosamfund, og hvis du lige vil vente ud på gang et øjeblik. Der er kaffe derude. Jeg kalder på dig. Du, det var 1 minut. 2 minutter. Et lille øjeblik, så kigger vi på dit. Jeg lægger lige til side. Ja, kom. Sæt dig ned, Frank. Et lille øjeblik. Kom med den tjeneste. Mm. Okay. 2 minutter. Mm. Jeg tager tid. Vil du tage tak plads? Tak skal du have. Ja. Tak. Jeg tænker jo på herr Musa. Kan du godt huske, ikke? Ja, det kan jeg. Kunne jeg ikke få dig til at møde ham? For at give ham en undskyldning. Altså, han tyder en flæskesvær lige i brillerne på mig. Men han er fra islamisk trosamfund, ikke? Ja, det har jeg forstået. Og det er faktisk en meget stor kunde for mig. Ja, men jeg vil ikke deltage i det. Jeg synes, du er for stedig. Altså, det er ikke... Du kan sige undskyld for mig. Jeg skal ikke mødes med ham. Jeg vil ikke blandes ind i de religion noget. Jeg forstår det ikke. Jeg vil gerne vide, inden vi går herind. Vil du hjælpe mig, eller vil du ikke hjælpe mig? Nej. Kom. Og som du kan se, så er der vedlagt kopi af kørebogen. Så er det tredje punkt. Jakkesæt. Ja. Det bruger du så også, kun når du optræder. Ja, jeg har trukket et sæt fra med showbiz-tern. Som jeg bruger til at optræde i. Ja. Og intet andet. Og intet andet. Men har du aldrig haft det på privat, altså for sjov skyld, altså? Nej. Nå, det kunne da godt være, altså det er jo sjovt, det er et sjovt sæt jo. Jeg synes, det lyder sådan, nej. Som I ikke er helt enige i. Jo, jeg tror, vi er enige, er vi ikke? Jo, altså du siger jo selv, at du bruger det kun på scenen, ikke? Og det kan du, det er kun dig, der kan svare på det. Der må dit ord jo stå til troende. Altså, hvorfor siger du det? I virkeligheden snakker jeg bare om at nu skal vi have sådan et møde her, ikke? Og jeg mener, vi har flere møder, du og jeg. Jeg synes det ikke, det er upassende at koble et møde med Musa sammen med mit jakkesæt. Altså, jeg synes bare, at jeg går med til et møde med dig. Og så går du også med til et møde med mig, Frank. Hvis jeg lige må bryde et øjeblik. Jeg synes, det lyder som om, der er noget her, der ikke er afklaret. Jamen, det er der ikke. Det er der ikke. Jeg skal nok tage mig til det med.
Ja, men så vil jeg sige, at jeg vil i hvert fald følge op på sagen. Hvis du så det jakkesæt, så vil du være klar over, at han ikke bruger det privat. Christ! Der er en muslim i mit hjem. Hvad fanden er det, du snakker om? Jamen, det er noget, min revisor Kurt har arrangeret. Det er simpelthen så åndssvagt. Har du noget tøj hjemme at låne? Du tager bare et eller andet tøj derinde fra et eller andet, ikke? Marik, der må da være en vanvittig dårlig stemning. Frank, Frank. Hvad? Giv lige gå op og give ham den undskyldning. Og så bare lige høre på, han har lige et par ting, han gerne vil sige til dig. Jeg vil virkelig, virkelig have sat stor pris på, hvis du lige orienterede mig om det. Det ville jeg også gerne have gjort. Men altså, du går op og laver en god stemning. En god stemning, Frank. Goddag, hr. Musa. Hej. Det her handler om to ting. For det første, at du giver den undskyldning, som du har sagt, du selvfølgelig gerne vil give, hr. Musa. Mm. Den første ting. Mm. Så det gør vi nu. Mm. Mm. Ja. Undskyld. Ja, den undskyldning gør kun god nok, hvis du donerer 5.000 kroner til Islamisk Samfund, eller de er ikke en skade værre. Jamen altså, Frank, undskyldningen er god nok. Undskyldningen er accepteret, men undskyldningen hænger altså sammen med en donation på 5.000 kroner. Hvad er det for nogle 5.000? Det er en slags blodpenge. Som jeg skal betale? Ja, det opererer man med i den islamiske verden. Jeg vil gerne sige undskyld en gang til, men jeg synes der principielt årsager ikke, at jeg skylder nogen 5.000. Frank, det her det drejer sig ikke om, hvad du principielt synes. Det drejer sig om en verden, som du åbenbart ikke forstår, og som du bliver nødt til at forstå. Mm. Ellers så kommer du ikke ud af det her problem. Mm. I øvrigt kan det godt blive meget dyrere for dig. Jeg tænker på din selvangivelse. Ja, ja. Jeg skal nok betale. Jeg betaler. Ja. Super. Ja. Jeg mangler, at I har tillid til mig. Ja. Fordi jeg ved, hvad der kan trækkes fra. Mm. Den der iPod for eksempel, ikke? Det kan man ikke trække fra. Den kan man lige præcis trække fra. Jo, det sådan det, kan man. Hvorfor fanden kan man trække den? Det er jo en del af dit arbejde. Men pizza kan man ikke trække fra. En pizza, hvis du er på arbejde og køber en pizza, i stedet for at gå på restaurant, så kan du da trække den fra. Jeg ved, hvad der kan trækkes fra, ikke? Det er mit job, det er det, jeg kan. Det er derfor, I har mig. Ja. Så altså, gem alt afleveret til mig, og så får du så sorterer jeg. Det er vi enige om. Yes. Super. Så skal jeg lige give jer en lille bolsje gave her. Nej. Det er en revisor smølfe CD. Det er en gave, vi har til vores bedste kunder. Ja, det er de helt store kunder, der får sådan en, der giver dig regnet ud. Jamen, den er sjov. Ja. Det kan jeg love. Og der er mange, der har været glade for den. Sjovt, der er mange, der har været. Hvad siger du, din gamle røver? Hvordan ser vores regnskab ud? Det ser fantastisk ud. Ja. Det ved I godt. I tjener rigtig mange penge. I tjener faktisk så meget, at I betaler for meget i skat. Jamen, det har jeg sagt. Alle årene har jeg sagt, at vi ikke betale skat. Jeg har et forslag om, at I skal sponsere nogle penge. Ideen er, at hvad man sponserer, det kan man trække fra i skat. Nå, okay. Ja, vel. Og jeg har faktisk en rigtig god idé. I skal sponsere et dyr til zoologisk have. Ikke? Det er da en sjov idé. Det er faktisk rigtig sjovt at have et dyr derude. Det er altid savnet, når jeg kommer ud i zoologisk have. Ja. Der ikke var noget af det, der var mit. Det synes jeg er en rigtig god idé. Der er flere, der har gjort det med held. Er det noget, der tænder? Åbenbart jo. Altså jeg synes, det er rigtig sjovt. Ja. Og i øvrigt, jeg har en god forbindelse derude til. Ikke? Ja. Min svigersøn, Mons. Var det ikke ham, der var sådan lidt? Ja, han er ikke for hurtig, vel? Han har problemer, men han er altså ansat i zoologisk have, ikke? Og hvis nu kontaktede ham og sagde, at han kunne så gå til direktionen og sige, jeg kender Kasper og Frank, hvis I ikke har noget imod det. At det var ligesom ham, der gjorde det. Det vil jeg være sindssygt glad for. Selvfølgelig, ikke? Det er fint. Det er her, hvor du bor. Det er så her, ja. Hvor er de henne? Hold da. Jamen, de er ude derude, hvor vi lige har været, ikke? Der er ikke en eneste æbe. Der er ikke en æbe, Mons. De er ude i grotten nu, ikke? Okay. Hvornår er de så herinde? Jamen, det er de om morgenen, når de skal have mad. Er det derfor, der er frugt? Det er her, vi fodrer dem, ja. Det er ikke sådan, at at man har mulighed for at komme sådan efter lukketid sådan, og se det. Det er, fordi der er så røg mange mennesker, og du ved, skal man skrive autografer? Mons har en nøgle, altså. Han kan lukke jer ind. Han kan vise jer rundt om natten. Det kunne da være rigtig fedt. Det kunne være rigtig sjovt at se. Ikke? Jo. Du kan da godt vise dem rundt om natten, Mons. Jeg har den her, ikke? Ja. Eller også måske, hvis vi kunne låne nøglen, eller få en nøglesmænd. Nemlig. Ej, det går altså ikke. Det er ansvarlige folk, Mons. Måske jeg lige skulle tjekke med...
ved du hvad, du kommer bare med den nøgle, ikke? Og så er den ikke længere. Okay, ja. Jeg bare lige... Jeg skal bare passe på den. Tak for det i hvert fald. Ja. Hej Frank. Vi har et problem. Måns er blevet fyret fra Zoologisk Have. På grund af det der lort, jeg har lavet i nat. Jamen, det er også frygteligt. Jeg er meget ked af det. Ja, men jeg synes, det er misbrug af den nøgle. Han kommer hjem og siger, at han bliver fyret, og så ringer jeg til direktøren, som siger, at han har fundet dig låst inde i et abebur her i morges. Det vil sige, at du har altså siddet derude et par timer i nat, eller hvad? Og jeg har faktisk lovet ham at skaffe den nøgle, fordi jeg vil godt stå på lidt god fod med ham, ikke? Og lige chokoladekys. Det vil jeg gerne have. Den bedste, bedste. Ej, Frank, ikke telefon nu. Gør det, Frank. Nå, hej, Kurt. Ja. Jamen, det kan jeg sgu ikke, Kurt. Nej, jeg er sammen med Mia. Vi er hygge weekend. Jeg er ked af. Det var meningen, vi skulle slappe af. Ja, det ved jeg da godt, skal. Ja. Det er revise, Kurt. Han mødes. Ja, så sagde jeg, at vi var heroppe på wellness weekend, og det hovedet ikke kunne komme på tale. Ja. Og så sagde han, så han lige kigget op. Hurtigt. Nu? Det var bare, fordi han sagde, at det var vigtigt. Jeg er også vigtig. Ja, det er du i hvert fald. Jeg får altså tilsendt det her papir, der fortæller, at Kasper han har købt det hus. Et hus? Ja, det koster 6 millioner. Han købte 6 millioner. Men problemet er, at han har købt det i jeres fælles firmas navn. Det tror jeg slet ikke, jeg forstår. Altså, købt det i vores firma? Ja, ja, han har købt det i firmas navn. Hvordan kan han gøre det, Kurt? Jamen, han har skrevet under på det, og så binder det. Det binder også dig. Jeg har overhovedet ikke noget at bruge det hus til. Nej, nej. Jeg kan slet ikke komme i tanke om bare én ting, jeg kan bruge det hus ind, til. Jeg tager ind til Kasper og siger, at det skal sælges. Ikke? Nej, du skal ikke tage ind og snakke med ham direkte, det klarer jeg. De skideballer, jeg har fået af ham, du. Ja, men prøv lige, jeg kan også blive vred, Kurt. Jeg kan blive rigtig, rigtig vred, hvis nogen ikke gør, hvad jeg siger. Okay. Og nu siger jeg til dig, jeg er boss nu. Ja. Og jeg bestemmer, det hus skal sælges, og det skal du klare. Godt. Og han skal holdes udenfor. Yes. Ja. Hej Frank. Jeg har gode nyheder. Huset i Kisserup er solgt ovenikøbet ved fortjeneste. Kurt, jeg er gang i en tarmskyldning. Jeg har jo ringet til dig. Du tager ikke mobilen. Nej. Jeg tog ikke kontakt til Kasper, vel? Nej, men det er, jeg er på wellness-tur. Ja, det er jeg godt klar over. Jeg skal bare have en lynhurtig underskrift, så er det i orden. Skal du bare se her. Skriv under her. Værsgo. Det er dig, der er boss. Det er dig, der skal skrive under. Storsået. Kurt, kan vi lave en aftale om, vi ikke ser hinanden igen på den her wellness-tur? Ja, jeg er jo også i orden nu. Hej. Jeg synes, jeg kan se, at hvad? Der er ligesom to tal. Der er Kasper-tal, og så er der Frank-tal. Ja, de er lidt forskellige. Men altså, det hænger sammen med, at Kasper betaler bundskat, og du betaler topskat. Hvorfor er det, jeg betaler topskat? Det er, fordi du er ikke gift. Det er derfor? Ja, det er så enkelt. Og det er jo, altså, det er jo, også helt, det er jo helt vanvittigt, at du ikke er blevet gift. Hvorfor har du ikke fortalt mig det før? Altså, du godt har været proaktiv på den. Jeg skal jo ikke rende rundt og sige, at nu skal du gifte dig. Det bestemmer du selv. Jeg bliver nødt til at afslutte det her, fordi jeg har altså et nyt møde. Men så er der gaver. Og Kasper, her har vi saltpingvinen. Hvad er det? Saltpingvinen. Saltpingvinen? Og så har vi peberfuglen. Ikke? Hvor er de fede? Ja, de er sgu fede. Prøv at se, Frank. Ja. Det er en salt og peber. Ja. Der er en peberfugl og en saltpingvin. Ej, dem er jeg altså rigtig glad for, Kurt, de der. Det er godt. I vi ses, Kurt, og tak igen. Resten. Vi starter lige ved. Det er da fuldstændig ubegribeligt, hvorfor jeg ikke også kan have en saltpingvin og en peberfugl. Altså, det... Hej, Frank. Hej, Kurt. Så er der gode nyheder. Okay. Du slipper for topskat. Jamen, hvordan det? Jeg har en klient, som hedder Michael. Ja. Han er præst, og han har arrangeret et papirbryllup. Og så har han skrevet en vielsesattest. Og så slipper I for topskat. Jamen nu? Hvad siger du med vielsesattest? Han har skrevet en vielsesattest, ikke? For dig og Mia. Ja. Og så er I gift. Og så slipper du for topskat. Hvad mener du med, at vi er gift? Jamen, altså, I er gift, ikke? Han har skrevet en vielsesattest, ikke? Ja. Og sendt ind til myndighederne. Alle offentlige myndigheder. De har den nu. Skattevæsenet har den. Yes, så det vil sige, at topskatten, den er væk. Du skal ikke spekulere mere på det. Og så i øvrigt, tillykke. Jeg har da været lidt proaktiv, ikke? Hvad laver du her? Jeg kommer bare for at sige tillykke med brylluppet. Godt. Jeg er ikke fred nu.
Ind i bilen. Ind i bilen. Jeg kommer bare for at overrække nogle bryllupsgaver. Fordi Kasper han antydede, at du var lidt skuffet. Ikke? Og så tænkte jeg, så skal du fandme også have saltpingvinen. Ikke? Okay. Og peberfuglen. Ja. Værsgo. Okay. Ja. Tillykke. Okay, nu har du været proaktiv på gange træk. Nu vil jeg gerne bede dig om at være inaktiv. Nu stiger hun sgu til værs. Her er salgsopstillingen. Og vi er kommet frem til en god pris. Rigtig god pris, det vil jeg sige. Mm. 5 millioner. Det er 5 millioner, der kan komme inden for en uge, så længe papirerne går i orden. Det er en hurtig handel. Ja. Så jeg vil ikke... Det er et tyndt bud. Et realistisk bud. Nej, det er det ikke. Du synes, det er et tyndt bud? I sjæler det jo fra mig til 5 millioner. Godt ud! Hej, jeg har gode nyheder. Må jeg høre? Rigtig gode nyheder. Hvad så? Hej. Ved I hvad? Der er 2 måneder til, I overtager Happy Land. We know. Okay? Og der er allerede kommet penge på kontoen. Boom! Ja, det er vildt. Sådan, mand. Det er guldkalven, der... Hvordan jeg har hele tiden sagt, det er en guldkalv. Hvordan det? Jeg har simpelthen solgt handicap-pladserne. De er væk. Fint, super. Dem skal ikke spekulere på mere. Prøv, det er det, jeg siger. Hvem har købt? Det har jeres nye nabo. Ah! Fun City. Fun City, hvad helvede er det? Det er ikke bygget endnu, men det er et kæmpe stort tysk lejeland. Ja, det bliver dobbelt så stort som jeres. Du står ikke og fortæller os, at der kommer et lejeland til, vel? Jo, og de har 35 lejelande i hele Europa. Men du synes ikke, det er en tvivlsom investering? Jo. 5 millioner i hoppekugler, hvis der ligger endnu større kugle på sengen lige ved siden af? Jeg er fuldstændig enig, det er åndssvagt. Ja, det er det. Hvorfor har du ikke sagt det, mand? Jamen, jeg er jo ikke ejendomsmaler, vel? Altså, hvad? Jamen, hør nu her. Kurt, for helvede! Det kommer an på, hvordan jeres lejeland bliver Happy Land. Happy Land. Prøv lige at lægge mærke til ordet happy. Fonden er altså også godt. Ja, det er måske mere internationalt. Christian. Hej, Frank. Ja, men vi kunne sgu ikke rigtig overskue det lejland der. Skal vi helt ærligt. Vi er enige om, at I sælger Happy Land med Christian for 4 millioner kroner. Det vil sige, I taber 1 million. Ja. Det er det, vi skriver under på. Så skriver du, Frank. En stor ærgelse, selvfølgelig. Super glad fik det her selv til mig. Så er han på plads. Så er det Christian. Christian, Happy Land. Det var fedt, mand. Dit. Det er jeg godt nok glad for. Tak. Ja. Bliver her. Hvad dummede du dig? Dummede mig? Det gjorde du. Ja, en fantastisk forretning. Er du klar over, at der kommer et Fun City ved siden af vores lejeland, som kommer til at ruinere dig fuldstændig? Et lejeland endnu større med fuldstændig nye bolde. Kurt har du sørget for, at der ikke kommer noget. Hans mand i kommunen har sørget for det. Jeg har en god bekendt. Konkurrenter. Jeg snakkede med en kontakt i kommunen og får det stoppet. Det er bare stoppet. Det eksisterer ikke. De får ikke byggetilladelse, simpelthen. Der kommer ikke noget Fun City. Så det bliver ren guldkald. Der må ikke bygges et lejeland. Tilbud, accept, aftale. Businessmen, sådan der. Godt, ja. Vi skulle da ikke businessmen, når vi bare smed millioner ud af vinduet, Kasper. Du må acceptere, at det er din idé at sælge, og Christian har sagt ja til at købe. Den er faktisk ikke længere. Det er det godt i to. Den er ikke længere. Frank, du skal med mig. Kom så.